Og så her i den tredje del af den her videosekvens, jeg laver, så kunne jeg godt tænke mig lige at snakke lidt ind i det der, den høje prioritering, som jeg føler, vi har mulighed for virkelig at tage på nu, sådan gå ind i, være inde i, altså leve i, ture leve i. Mænd som kvinder, børn som voksne, som gamle. Det er ligesom, at den energi, vi vælger at være i, opleve, det bliver det, vi bliver til. Ligesom træet, der suger vand op. Det vi drikker, det vi spiser, det bliver til vores krop. Så, og den energi, vi ligesom holder i vores krop og vores essens, er også sådan den energi, der sådan stråler ud af os. Og det vi faktisk går og oplever rundt omkring os, som vores fysiske omstændigheder, vores virkelighed, det er sådan set en hologramkonstellation af vores bevidsthed. Så, og det er virkelig sagt ud fra, at det er den oplevelse, jeg har af, at det er sandt. Fordi jo højere en niveau af glæde, du kan føle ind i dig selv, jo mere vil du også opleve, at det faktisk smitter af på simpelthen så mange planer rundt omkring dig i dit liv. Tingene ligesom flasker sig går i orden, og det er ikke så meget, fordi du vil have, at din glæde gør, at noget går i orden. Men hvis den virkelig er dybt følt, at du bare er glad, så er det ligesom, din parkeringsplads er der, og naboen har det der æg, du gerne vil låne, og du når lige ned i butikken, enten lukker. Altså de der ting, hvor det bare sådan kører. Hvis du kører på sådan et joyride, hopper fra sten til sten i dit liv, og ligesom er tillidsfuld til, at når du vælger en stemning ind i dig selv, så indretter dit liv sig efter den, fordi det er dit valg. Så det jeg så har som forslag her, det er, jeg har skrevet her, skab din egen fremtid. Hvad vil jeg egentlig? Det vil sige, hvis Louise nu har ret i den her video, så skal jeg faktisk selv føle en stemning inde i mig selv, som er den stemning, jeg godt kunne tænke mig at være i, hvis nu alt omkring mig gik i orden. Ja, du holder selv nøglen til din lykke. Så lad os se, hvad du kan forestille dig om den der lykke. Den der ultimative, blissful fornemmelse. Jeg siger ikke, at det er et mål i sig selv at udrydde alle problemer på ens vej. Jeg siger bare, at jeg ved, det er muligt at leve i sådan en stemning inde i en selv, hvor at de problemer, der opstår, kan blive håndteret fra et højere perspektiv, fra en tilstand inde i en selv, hvor man kan foretage nogle valg i de mulige problemfyldte omstændigheder, man står i, som er mere baseret på tillid og accept af tingenes tilstand, hvor man kan handle rent og klart og gøre det, som er bedst i situationen for en selv og for andre. Og så man løser problemet uden så mange dikkedarer. Så godt man kan. Man gør alting så godt man kan. Så jeg vil jo dele det her, fordi jeg selv føler, at det er virkelig vigtigt, i hvert fald for mig. Så lad os lige en gang tune ind. Første potens af lykke. Prøv at føle det ind i dig selv. Hvordan føles sådan en rigtig lykkelig, dejlig tilstand, hvor du faktisk bare har det vildt godt, og virkelig glad, afslappet. Virkelig glad. Og dit hjerte kan begynde at åbne sig. En højere potens, en næste potens, hvor du ligesom får revet gulvtæppet væk under dig, og faktisk bare sådan flyder hen i sådan en beruselse, en glad tilstand, som ikke er betinget af omstændigheder. Husk det. Det er en tilstand af en meget stor glæde, og en kærlig tilstand inde i krop og celler og sind, helt ind i din sjæl. Følelse af meningsfuldhed, en følelse af at komme hjem,
og af at være forbundet, og en endnu højere tilstand af potentiel ekstatisk glæde. Så overvældende lykke, kærlighed. Og essensen at lade dit hjerte åbne sig til at faktisk godt turde tage imod. At hvis du bare vidste, at du kunne give dig hen til sådan en meditativ, blød, virkelig lykkelig tilstand indeni. Og så vil den automatisk beame ud i dit liv som en dominoeffekt, som ring i vandet. Og få alt mørkt vasket af rundt omkring dig. Sådan at dit liv begynder at indrette sig efter dit valg af sindstilstand. Og eftersom at jeg taler om en lykkefølelse, en homecoming, en oneness, union følelse af virkelig, virkelig grounded, selvfølgelig kærlighed. Så vil dit liv spejle det til dig, fordi det er det, du beder om. Bøn er ikke ordene, men det er den følelse, du holder inde i dig, som du kan ligesom bede om at få forstærket. Og det er det, vi kan opleve her på den her planet, det er at trække alt muligt ind. Det er en kreativitet, vi har mulighed for at være i. Det er det, jeg føler, der er det nye på vej. Det er en bevidsthed på, at man selv kan skabe omstændigheder for en selv og globalt ved at være i en følelse af at være bare sådan helt gennemlyst og virkelig, virkelig lykkelig. Fuldstændig tilfreds. Og hvis man kan formå at dvæle den følelse, uden at det skal være afhængig af omstændigheder, der skal være i orden først, men man simpelthen kan vælge inden fra en selv, ind i essensen, at være fuldstændig give efter for følelsen af bare gennemstrømning af liv og kærlighed. Så vil ens liv ikke have andre muligheder end at folde sig ud efter det valg. Det er sådan, det er the name of the game. The law of attraction. Så husk at tage imod det, du oplever, der sker for dig i dit liv. Det kan være symbolske ting, du ser. Det kan være, når nogle ting klikker, men anerkend lige, at du kan faktisk begynde at lege med og virkelig sådan være i den der glade følelse. En følelse af at være totalt taknemmelig. Være taknemmelig for hvad som helst. Du bare finde noget at være taknemmelig for. Der er jo rigeligt at være taknemmelig for her i vores del af verden. Så det der med at lige have perspektiv. Være indad og så bare ture gå i en meget høj lykkefølelse indeni. Tænk, du lever. Du lever virkelig. Det er jo fantastisk.